Rentes rente kan nemlig gøre tingene utroligt sjove, og vi kan lige prøve at se på, hvor lang tid man kan forvente, at det ville tage at indhente sådan en portefølje på 789.000. Det sidste halve år, der er aktiemarkedet virkelig stukket af. Det er steget med over 20% de seneste 6 måneder. Men det er ikke altid, at aktiemarkedet bevæger sig så hurtigt opad. Nogle gange så går det altså også den anden vej. Her der kan du se en oversigt over de forskellige år på aktiemarkedet siden 1928. Og her bliver det tydeligt, at nogle gange så kommer der altså år med negativt afkast, men langt de fleste år, de giver altså overskud. Det seneste år, vi havde med negativt afkast, det var i 2022. Og nu vil jeg prøve at vise dig noget virkelig interessant, som skete på lige præcis det tidspunkt. Når aktiemarkedet det tager de her dyk, så har det nemlig en helt særlig effekt på vores psykologi som investorer. I den her video, der skal vi se nærmere på, hvor meget den gennemsnitlige dansker investerer, og vi skal se på, hvordan det knytter sig til det, der skete i 2022. Vi kommer til at se på investorpsykologi under nedture, hvem der investerer, hvor mange investorer vi er i Danmark, hvor mange penge vi har investeret, hvor stor en del af vores formue vi investerer, og så kommer jeg også til at vise dig, hvor lang tid det vil tage at indhente den gennemsnitlige investor, hvis man starter helt fra nul. Det her diagram det viser, hvor mange penge danske investorer har købt for forskellige aktieår. Det er de her søjler, man skal kigge på, og her er det meget tydeligt, at da samfundet lukkede ned i 2020, så blev der altså købt ind for rigtig, rigtig mange ekstra penge i forhold til, hvad der gjorde i årene før. Det fortsatte ind i 2021, og de her to var altså også 2 rigtig gode aktieår, som vi så før. Men så prøv at se, hvad det var, der skete i 2022. Der blev der slet ikke købt lige så mange aktier som i de foregående år. Og det skyldes selvfølgelig den her psykologiske effekt i, at når markedet det falder, så bliver vi som investorer nervøse, og så bliver vi bange for at købe aktier. Den røde linje heroppe, den viser, hvor mange penge vi samlet set har investeret i aktier, og her er det tydeligt, at i 2022, der tog den sig altså et lille dyk ned, men den forblev stadigvæk over de her 800 milliarder kroner. Det skyldes som sagt, at aktiernes værdi faldt i 2022, for vi kan se, at der stadigvæk var et positivt indkøb, så der blev så stadigvæk købt flere aktier, end der blev solgt, men langt færre end årene inden. Og den her psykologiske effekt er utrolig interessant, fordi det bedste tidspunkt at købe aktier på er jo egentlig, når aktierne er billige, så fremt man tror på, at aktiemarkedet vil vende tilbage og komme op på nye højder, ligesom det har gjort hver gang vi har set nedture rent historisk. Så derfor er det lidt sjovt, at vi som investorer har lyst til at investere en hel masse penge, når markedet går godt, og så snart det går skidt, så har vi ikke lyst til at købe særlig mange aktier. Det burde egentlig være omvendt, hvis vi gerne vil øge vores forventede afkast fremadrettet, så burde vi have endnu mere lyst til at købe flere aktier, når markedet gik dårligt. På trods af den her effekt, så kan vi dog se, at de fleste investorer, de fortsat er blevet i markedet. De har bare ikke købt lige så meget ind. Her er der udviklingen i antallet af investorer opdelt efter alder. Og hvis vi prøver at se på for eksempel 18 til 28 år, det er den øverste kurve her, så kan vi se, at omkring 2020, så begyndte den for alvor at stige, og den er så fortsat steget indtil 2022. Her er den så ikke faldet igen, den er faktisk fortsat med at ligge nogenlunde stabilt. Hvis vi ser på aldersgruppen 29-65 år i stedet, så vil der være lidt det samme mønster, men bare ikke lige så voldsomt. Der er altså ikke helt lige så mange nye investorer. Og så kan vi også se, at efter 2022, så er der faktisk sket et lille bitte fald. Ser vi på de ældste investorer, altså dem der er over 65, så kan vi se, at mønstret er lidt anderledes. Her har der faktisk siden 2019 været et faldende antal investorer, lige så langsomt her. Det er ikke noget, der blev påvirket særlig meget yderligere af 2022. Det har været en tendens i flere år end det. Så alt i alt, når man lægger de her tal sammen, så har vi altså en fortsat stabil deltagelsesgrad blandt de danske investorer. Men når markedet går dårligt, så har vi altså en tendens til at købe mindre ind. Her kan vi se, hvor mange investorer vi har været i alt i Danmark de seneste par år. 2023 er godt nok ikke med, men der er altså for 2020, 2021 og 2022. I slutningen af 2020, der var vi ca. 1.250.000 investorer. Det svarer til ca. 27% af alle voksne i Danmark. Antallet af investorer det voksede med omkring 93.000, og det svarer til en stigning på omkring 8%. I 2021, der voksede det med 123.000, altså endnu vildere en stigning på 10%, og det fik antallet af investorer op på 1.373.000 cirka, svarende til omkring 29% af alle voksne. I 2022, hvor vi havde det her dårlige aktieår, der var der kun et fald på omkring 20.000 investorer. Det svarer altså kun til et fald på ca. 9% af de stigninger, der skete de her 2 foregående år. Hvis vi så ser på, hvor meget af vores opsparinger vi investerer i aktier, så kan vi se, at det i slutningen af 2020 var ca. 39%. Det betyder også, at vi har 61%, svarende til ca. 3/5 af vores formuer,
stående som kontanter. For mit vedkommende så er det ret overraskende, at folk vælger at have så mange af deres penge stående i kontanter, fordi når de står der, så bliver de altså langsomt spist af inflation. Aktiemarkedet har historisk set kunne overhale inflationen, men når vi har vores penge stående i banken, så vil de altså lige så langsomt tabe værdi over tid. Jeg har også selv en andel af mine penge i kontanter, dog en langt mindre andel end 61%. Og det jeg gør med en del af dem, det er, at jeg har dem på platformen Freedom24 på sådan nogle opsparingskonti, som giver mig en rente, så jeg kan forsøge at kæmpe lidt imod den her inflation. Inde på deres platform, der har man adgang til de her 2 forskellige typer opsparingskonti, som begge har ret høje renter. Jeg har en af hver konto, og den første det er den her D-account, som udbetaler renter dagligt, og så giver det en rente på 3,9% om året i euro. Her er mine penge altså ikke bundet, der bliver renten udregnet og udbetalt dag til dag, og jeg kan også flytte pengene dag til dag. Den anden type konto, det er en long-term savings plan, hvor man kan få en endnu højere rente ved til gengæld at binde sine penge i enten 3, 6 eller 12 måneder. Jeg har valgt at binde mine penge i 12 måneder, og så får jeg omkring 5,82%. Hvis man skal helt op på de her 6,42% om året, så skal man altså binde minimum 100.000 euro. Og det er altså lidt flere penge, end jeg har stående i kontanter. Men jeg får altså stadigvæk de her 5,82%, hvilket er rigtig, rigtig pænt for bare at binde penge i 12 måneder. Da jeg låste pengene, der blev renten udbetalt med det samme, så den altså er sikret ved det her niveau, det vil sige uanset om renten i løbet af det næste år falder, så vil jeg altså fortsat have fået den her samme rente, som jeg er blevet lovet. Over på den her D-account, der er lidt anderledes, der kan renten ændre sig fra dag til dag. Her der følger den nemlig bare det generelle renteniveau i Europa og USA, afhængig af hvilken konto man vælger. Her kan du se en oversigt over de renter, der bliver udbetalt til min konto hver dag, og det svarer jo så til den her årlige rentebetaling på ca. 3,9%. Og den rentesats, den ændrer sig dagligt, baseret på det, man kalder Euribor-renten. Her kan du så se, at der gik et lidt større beløb ind, og det er fordi, jeg også har bundet nogle af mine penge til en long-term savings account. Her får jeg ikke bare 3,9% om året, her får jeg en endnu højere rente på 5,8%. Hvis du gerne vil have de samme opsparingskonti, som jeg har, så kan du bruge mit link nede i beskrivelsen til at oprette dig på Freedom24. Her i april, der kører de også en kampagne, hvor man kan få op til 20 gratis aktier, hver især op til og med en værdi af $800. Det gælder både, hvis du opretter en ny konto, eller hvis du indbetaler på en allerede eksisterende. Du kan se betingelserne her nedenunder videoen. Her kan vi se, hvor meget den gennemsnitlige investor i Danmark har investeret i aktier. I slutningen af 2020, der var tallet på omkring 423.000, og det steg altså helt vildt til over 500.000 kroner ved udgangen af 2021. For de sidste 2 år har jeg ikke det helt præcise tal, men ud fra det, jeg kunne finde og regne mig frem til, så har der været et fald på ca. 50.000 i gennemsnit i 2022, hvilket får den her ned på ca. 450.000 igen, men til gengæld en stigning igen i formue på omkring 100.000 i 2023, hvilket vil få den her op på ca. 550.000 per investor. Det kan måske føles som ret meget, hvis man slet ikke er kommet i gang med at investere endnu, men nu skal jeg prøve at vise dig, hvordan det her gennemsnit det egentlig er udregnet. Der er nemlig rigtig stor forskel på, hvor mange penge vi i gennemsnit har investeret, afhængigt af, hvilken alder vi har. Jo ældre vi er, jo større er den gennemsnitlige portefølje. Det giver også god mening, fordi vi har haft flere år til at investere i. Og det betyder altså også, at hvis man er i aldersgruppen 18-29, så er den gennemsnitlige aktieportefølje altså ikke på den her 500.000, men derimod nede omkring 117.000. Så det er måske en lidt mere overskuelig porteføljestørrelse at opnå end de her 550.000, som vi så på før. Ser vi på den gennemsnitlige værdi i toppen, så er den altså lige omkring 800.000 kroner, men det gennemsnit det er så også for de investorer, som er over 70 år. Det vil jeg egentlig have gættet på var højere, og jeg vil også have gættet på, at især den her fra 60 til 69 år, den vil være højere, fordi der har man haft et helt liv til at investere, så der er altså en rigtig god mulighed for at komme højere op end det her, hvis man ellers bare kommer i gang tidligt nok og får den her renteeffekt til at hjælpe en godt på vej. Rente kan nemlig gøre tingene utroligt sjove, og vi kan lige prøve at se på, hvor lang tid man kan forvente, at det ville tage at indhente sådan en portefølje på 789.000, hvis man ellers gør brug af rente over en lang tidshorisont. Vi kan prøve at se på, hvad der vil ske, hvis vi starter helt fra scratch, altså med 0 kroner, og så investerer 1.000 kroner om måneden til et gennemsnitligt årligt afkast på 7% om året. Vi kan prøve at starte med at sætte den til 10 år, og så prøve at se, hvad der sker her. Den ender omkring de her 174.000 kroner, hvor vi sælger smidt de 120.000 i, hvilket betyder, at afkastet udgør omkring 54.000. Så vi er altså stadigvæk ikke helt op på de her 789.000 kroner. Men det er altså også kun med 1.000 kroner om måneden i 10 år. Vi kan prøve at forlænge perioden, så skal vi prøve at se, hvor længe vi skal gøre det for at nå op på det her. Hvad med 20 år? Efter 20 år, så vil vi i det her scenarie runde 500.000. Lad os prøve at sige 21 år, så se, hvad der sker.
Så kommer den op på 574.000. Hvad med 22? Så er den på 628.000. Vi nærmer os. 23. 686.000. Mangler lige lidt endnu. 24. 748.000, så er vi ved at være der. Og så betyder det så også, at når vi så runder år 25, så er vi altså over 800.000, og dermed oppe på noget, der er mere end den gennemsnitlige porteføljestørrelse for nogen, der er over 70. Hvis man for eksempel startede som 20-årig, så vil man i det her scenarie allerede opnå den her portefølje, når man er 45, altså langt før man bliver det her plus 70. Og det skyldes, som vi kan se herover, altså renteeffekten, fordi vi har i det her scenarie kun selv smidt omkring 300.000 i, og vores afkast er altså over 500.000. Det vil sige, at vores penge har altså nået at tjene langt flere penge til os, end vi selv har smidt i puljen. I stedet for de 1000 kroner, så kan vi prøve at gøre det, som jeg gør i min YouTube-porteføljeserie, hvor jeg investerer 5.000 kroner om måneden, så kan vi lige prøve at se, hvordan det ændrer tallene. Så bliver det altså markant sjovere herover efter blot 25 år. Her kan vi se, hvor lang tid det vil tage at gå fra 0 kroner og så til at indhente den gennemsnitlige portefølje for hver af de her aldersgrupper. Jeg har været en tur i praktik i tv-køkken og forberedt tallene hjemmefra, så vi hurtigt kan se, at hvis man investerer 1000 kroner om måneden med et afkast på 7% per år, så vil det for at indhente kategorien her i starten altså kun tage omkring 7,5 år. En portefølje på 200.000 vil tage omkring 11 år, 375.000 vil tage omkring 16,5 år, 550.000 vil tage 20,5 år, de 680.000 vil tage 23 år, og de her 70 plus vil altså, som vi så før, kunne tage omkring 25 år, faktisk lidt mindre, 24,5. Skruer man i stedet beløbet op til 2.000 kroner om måneden, så ser det i stedet sådan her ud. Så tager det kun 4,5 år at opnå de 117.000, 6,5 år at opnå de 200.000, 10,5 år for de 375.000, 13,5 år for de 550.000, 15,5 år for de 680.000 og 17 år for de 789.000. Med 3.000 kroner om måneden vil det kun tage 3 år inden de 117.000, 4,5 år for de 200.000, 8 år for de 375.000, 10,5 år for de 550, 12 år for de 680.000 og 13,5 år for de 789. Så her begynder man altså at kunne indhente det højeste porteføljegennemsnit i en ret ung alder, afhængigt af, hvornår man selvfølgelig starter. Skruer vi den op til 4.000, så vil det kun tage 2,5 år at nå de 117, 3,5 år for de 200, 6 år for de 375, 8,5 år for de 550, 10 år for de 680 og 11 år for de 789.000. Og så når vi til de her 5.000, som er det scenarie, jeg forsøger at skabe i min YouTube-portefølje, hvor vi kan se, at det vil tage 2 år at nå omkring 117.000, 3 år at nå 200, 5 år at nå 375, 7 år at nå 550, 8,5 år at nå 680, og så altså kun 9,5 år at nå op til de her 789.000. Og så er man altså ikke længere særlig langt fra millionen. Bare lige for sjov, så har jeg også prøvet at skrue den helt op til 10.000 kroner om måneden, bare lige for at se, hvad der sker, hvis man virkelig sætter spurt på. I så fald så tager det kun 1 år at nå de 117.000. Det giver også god mening, man vil nå det her alene bare med sin indbetaling. 1,5 år for at nå 200.000, 3 år for at nå 375, 4 år for de 550, 5 år for de 680, og så kun omkring 5,5 år for at nå op på de 789. Det begynder altså at være en meget, meget nær fremtid nu. Det er selvfølgelig også ret mange penge at smide i aktier, og på så kort sigt her, så kan man heller ikke længere på samme måde regne med at få det her gennemsnitlige årlige afkast på de 7%. De her 7%, det er nogen, der historisk set er fremkommet over lange tidsperioder, over årtier. Så når man er nede i så korte perioder her, så kan det altså variere langt fra de 7%. Det kan ligge højt over, og det kan ligge langt under. Og det vil det højst sandsynligt også gøre. Så derfor er det vigtigt, at man laver sådan nogle renteberegninger her, at man kun gør det som en vejledende ting, som inspiration, fordi fortidens resultater er ingen garanti for fremtidens, og virkeligheden vil altid afvige fra modellen. Og jo kortere en tidshorisont man kigger på, jo mere vil tallene altså afvige. Men det er stadigvæk ret sjovt at se, hvad man i princippet kan forvente, hvis man sådan ser det over et længere perspektiv. Hvad tænker du selv om de her gennemsnitsporteføljer for de forskellige aldersgrupper? Synes du, de er meget høje? Synes du, de er meget lave? Og hvad tænker du om den danske investeringskultur som helhed? Er den god, og er den i så fald god nok? Min opfattelse er, at der stadigvæk er for få, der investerer. Jeg synes 27-29% af befolkningen stadigvæk er ret lidt i forhold til, hvor essentielt jeg mener investering er for enhver privatøkonomi. Det er nemlig stort set den eneste mulighed, vi har for at bekæmpe inflationen i samfundet, fordi priserne de stiger altså bare, tingene de bliver dyrere, og det er ikke altid vores lønninger, de følger med. De har lidt en tendens til at sakke lidt bagefter, især i perioder, hvor inflationen er meget høj. Så der er lidt to ting i det. Der er selvfølgelig, hvor mange der investerer, og så er der også, hvor meget folk investerer.
der synes jeg måske også, at vi er lidt konservative. Jeg synes umiddelbart, at det at have investeret 40% af sin formue, det er ret lavt. Jeg ved ikke, hvordan det fordeler sig, hvis man også medregner, at boligejere kan have en investering i deres ejendom. Men som vi så på tallene tidligere, så kunne vi jo se, at det var omkring 60%, der var bankinvestorer. Det vil altså sige penge, der ikke er investeret i hverken aktier eller i bolig. Det er altså ret mange penge, synes jeg, at have stående i kontanter, der bare mister værdi lige så langsomt. Men hvis vi ser på udviklingen i, hvor meget folk har investeret af deres formue, så ser der altså ud til at være en opadgående trend. Vi kan se her, at den øverste linje, den viser det gennemsnitlige investerede beløb per investor, men at den anden, den mørke linje her, den viser det gennemsnitlige investerede beløb i forhold til årsindkomsten. Så vi kan altså se her, at udviklingen peger på, at ikke nok med, at folk investerer mere og mere, altså flere og flere penge i aktiemarkedet, så investerer de tilsyneladende også en større og større andel af deres samlede formue i aktier. Og det synes jeg egentlig er en fin udvikling, når vi ser på, hvordan tallene er på nuværende tidspunkt. Det kan selvfølgelig også blive for meget, fordi aktier er også risikable, og som sagt, så bør man have en lang tidshorisont, når man investerer, for at kunne forvente en pålidelighed i det her gennemsnitlige årlige afkast. Og derfor er det selvfølgelig også utrolig risikabelt, hvis man bare havde alle sine penge i aktier, fordi så er man fuldstændig offer for, hvad der præcis sker i markedet, og så har man ikke rigtig nogen fleksibilitet, hvis man står og skal bruge nogle penge på et tidspunkt, hvor markedet har taget en nedtur. Der fungerer det lidt bedre i privatøkonomien, hvis de penge, man har parkeret i aktier, de kan forblive parkeret derinde, og så de penge, man forventer at skulle bruge ud i sin privatøkonomi inden for nærmeste fremtid, dem kan man så gøre noget andet med, for eksempel have den på en eller anden form for opsparingskonto. Husk tilbuddet fra Freedom24, hvor du kan få op til 20 gratis aktier her i april ved at bruge mit link ned i beskrivelsen. Mit navn er Kasper, du er selv økonomichefen. Du må passe rigtig godt på dig selv og dine penge, indtil vi ses igen her på internettet. Og så skal jeg videre med på en tur her.